Waktu luar. JD on the track. On you sit. Fuck need to cool up. Skal vi nok, baby? Vi fucker Nina Kuh op, vi gør det godt. Og de har ingen chance imod os. Tror I er noget? Det er I ikke. I slikker ikke kun røv, men også pik. Træk ikke kun idræt, men også tysk. Chris han hader jer, for I er på jysk. I kommer ind i vores klasse, for I er så whack. Vi tænder jeres møder, de får et smag. Samtidig med stråls knæ, det falder af. Det sker jo faktisk hver dag. Hey Noah, du har det godt. Du pjekker hver dag, ja det er for kogt. Jo Anders, din lille bøs. Alle drengene ved godt, at du vil kys. Arthur, du blev tabt, da du var barn. Når dit daddy hurtigt rammer, bliver der larm. Johanni, vi elsker dine nums. Vi hedder Tue, den lille bums. Natula, din tigger. Du står ude på gaden og slikker. Mina musste kysset Markus. Han har sikkert givet dig flade lus. Give me your, give me your, give me your.